Hvad er jer med alle sammen, og velkommen tilbage til Minecraft igen. Nå, der er sket lidt her i basen, siden sidste afsnit. Ja, lad os starte der med det, jeg så derovre. Fordi nogle af dem, jeg spiller med på server med, mens jeg ikke har været online, så har de der været herovre i nærheden af min base og kede sig. De har skrevet et kæmpe banana bandit skilt. Og jeg tror, det skal være en banan. En meget flad, lang banan, der ligger oppe ovenpå. Det er sådan set fedt nok. Tænk, da jeg lukkede ind. Filerne, det er derop. Åh, der står en creeper i min base. Fedt. Og som I kan se, så bærer jeg rundt på diamantsvær, som er enchanted. Og det vender vi tilbage til lige om et øjeblik. Vi skal bare lige have den her creeper slået ihjel. Springer alt i luften. Sådan der. Godt. Vi tager lige en enchanted ting, som noget af det sidste. Jeg har fået bygget en kyllingefarm, som simpelthen står og producerer kyllinger. Det er stormflok høns ovenpå. De lægger æg, de bliver til kyllinger, de vokser op og bliver slået ihjel af lava. Jeg kan se, at mit lava er fucket op og sidder fast. Sådan det. Det må vi lige fikse senere. Og så kommer det herned i, hvor det kommer fjer, og det tilbereder kylling. Det her, det er cirka, det er et par timers, den bare stået her. Og vi har bygget lidt flere maskiner herovre. Jeg har plantet en række af de her bær her også, bare fordi, så, så kan jeg samle noget af det. Så har jeg bygget en bone meal maskine, fordi vi kommer til at skulle bruge sindssygt meget bone meal til vores iron farm derovre. Så den her er allerede produceret en god mængde bone meal her. Det er cirka en nats arbejde. Jeg har stået AFK ned under jorden her i en nat. Så det er cirka det, den producerer på en 6-7 timer. Og den fungerer simpelthen ved, at man bare tænder her på den her knap. Og så en gang imellem, så popper der en kaktus af, det kunne man se, det gjort der. Så er der en kaktus af deroppe. De kaktus, de render ned igennem de her hopper, og ned i de her composter så ned. Hvis vi lige står og kigger et øjeblik, så burde vi kunne se, at det måske kommer noget her i. Ja, det kom der. Når den er fuld, så bliver det til bone meal, som så kommer herned. Så nemt fungerer det. Så slukker vi lige igen, for den larmer altså lidt. Jeg kan ikke se, at I kan høre, hvad jeg siger over den larm. Her ved siden af har jeg en anden maskine, som i princippet fungerer på fuldstændig samme måde. Man klikker, og så producerer den kaktus. Den her, den smider til gengæld kaktusen ned i en kiste, som gør, at det kommer ned i et furnace. Og det her, det er i princippet en experience-maskine. Så den her kan man gå og harvest experience fra en gang, når man har lyst. Jeg tror nok, den er ved at være tømt nu, så jeg kan ikke rigtig tage noget fra den lige nu. Jeg har en til, men det i princippet fungerer nogenlunde ens indenfor. Så det er i princippet bare en experience-maskine, den her år, og den her år laver bone meal. Så det er så derfor, jeg har fået alle mine levels til at enchant mine ting. Og så har jeg bygget en lille... nogle af mine... ting var jeg bange for, de ikke virkede, hvis jeg stod inde i mit hus. Så derfor har jeg lavet en lille mini-bunker her, hvor der ikke er andet end en seng. Det er det eneste, jeg er i det her hul her. Fordi så kan jeg stå hernede, og så kan jeg stå AFK dernede om natten, så bliver jeg ikke slået ihjel af monstre, og så kan de her bare stå og producere hele natten. Udenom dem der. Hvis man gerne vil vide mere om de her to farms, og for den sags skyld også den kyllingefarm, jeg har bygget over, så smid lige en kommentar. Fordi så vil jeg gerne lave en separat video, hvor jeg simpelthen viser, hvordan man bygger dem her. Jeg havde det faktisk med i min video også, men store idiot som jeg er, så har jeg glemt at få trykket optag på mit OBS. Eller den har valgt ikke at gøre det. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om det er mig, der har glemt at trykke, eller om det bare har valgt ikke at registrere det. Det er i hvert fald ikke blevet optaget. Så hvis man rigtig gerne vil se det, så smid en kommentar, for så vil jeg gerne vise, hvordan man bygger dem, og hvordan de virker. De er sindssygt nemme at bygge. Det er, altså, der er ikke noget kompliceret i dem. Det værste ved dem, det er, at man skal bruge iron. Det er altså til at lave hoppers. Det er sådan set det mest komplicerede herved. Og så skal man selvfølgelig kunne lave nogle pistons og noget også, men altså ikke noget kompliceret overhovedet. Og det samme gør sig gældende med kyllingefarmen herovre. Kyllingefarmen har dog den ting, at man skal have nether quartz for at lave de her comparators, for at den virker godt. Og... når jeg så siger det, at de er her, så har I også regnet ud, at jeg har også været i Nether. Det var jeg også i min optagelse, som ikke findes. Hvis vi lige løber indenfor en gang. Så kan vi lige løbe. Vi kan bare lige starte med at gisse her. Jeg har fået lavet mig fuld diamantudstyr. Med beskyttelse 3, beskyttelse 3, beskyttelse 4. Nu fik jeg en sms. Og beskyttelse 4, vandtilpasset og tårn 2. Så har jeg lavet en diamanthakke, den har held 3, det er så fordi jeg lige har været en tur under jorden for nylig også. Og et diamantsvær. Og jeg lavede en bue, en masse pile til det. Og jeg lavede en diamanthakke mere faktisk. Jeg har faktisk en til hernede. Hvis jeg lige løber ned i kælderen. Halløj. Og jeg har lavet en hel række bøger herhenne også. Det var bare ikke lige noget af det, jeg lige synes, jeg kunne bruge. Udover den der, den er fed.
Og så har jeg en diamanthakke her. Den har fuldstændig samme stats som den ovenpå. Så ikke noget nyt under solen der. Vi kan bare lige lægge vores held hernede også. Vi tager den med ovenpå lidt. Så det er det, jeg har præsteret at lave, uden at få det optaget. Dog. Men som sagt, vil man gerne se præcis, hvordan de her maskiner de er bygget, og hvordan de virker, så smid lige en kommentar på det, fordi så laver jeg en video, hvor jeg viser præcis, hvordan man bygger dem. Så I også kan bygge dem i jeres verden, hvis det er noget, I gerne vil. Jeg kan vise i grove træk, hvordan den her den virker. Hvis vi lige tænder den en gang. Jeg skal bare lige bruge noget kul, det har jeg liggende herinde. Det har jeg masser af. Det skal vi lige hurtigt hente, for ellers så virker den ikke. Det kan godt være, at det stadig er lidt experience tilbage, vi kan bruge. Vi tager den der. Vi tager bare lige to stakker kul med. Så går vi ud. Luk, tak. Da jeg loggede ind, der stod den ene dør åben, og der stod en zombie, som sad fast i den anden dør. Og jeg var gået på toilet, mens det her, hele det her det tændte op, så det var faktisk utroligt, jeg ikke var død, da jeg kom ind igen. Zombien er så bare fast i den der dør. Jesus, den larmer den der. Nå. Det fungerer ved, at deroppe, der popper de her kaktusser af, og de løber ned i den her kiste, løber sammen heroppe i, løber ind i den her kiste, som løber ned i de her hoppers, som fordeler sig jævnt ud i de her to furnaces. Og med kaktus, når kaktus kommer i furnaces, så kan det smeltes om til grøn farve. Og som I kan se, så har jeg smeltet noget grøn farve igen. Så hvis vi lige putter en kul i den der, og en kul i den derovre, så begynder den at smelte hernede. Så lige om et øjeblik, når de er færdige, jeg kan ikke lige huske, om jeg har slukket til eller tændt dem hernede. Hvis I lige venter et øjeblik, kom så. Ja, så bliver de automatisk fjernet herfra, og kommer hernede i den her kiste. Hvis vi trykker på den der, og den der, så tvinger vi de smeltede, der kommer ud her, de bliver liggende her i, fordi vi slukker for den hopper, som er inde bagved. Så den vil ikke prøve på at tage ud af de her furnaces. Hvis vi lige venter til at ligge der, hvor meget experience har vi? Vi er næsten level 35. Vi mangler en lille bitte smule level 34. Og så gør man bare det, at man tager den her ud. Så får man en masse experience. Så kommer vi et stykke op i 35, hvis vi lige tager ud af den anden også. Sådan. Og kommer vi derop til, og vi tager ud af den der. Og så er vi ud af den der. Jo, det jeg sagde, der er ikke så meget tilbage i den her mere, så det giver ikke vildt meget lige nu. Så nu er vi level 36. Det var over et level, bare lige ved at tage fire ting ud af de her furnaces. Det der sker, det er, at når man smelter ting nede i de her furnaces, så bliver det oplaget en masse experience i dem for hver ting, man smelter. Men fordi den automatisk tømmer den hele tiden, så bliver det fyldt herned. Og når den så siger, at så kan man skal bare lade den køre, så for eksempel man tænder den, og så hopper man ned i sin bunker hernede og går AFK. Når man kommer ind om morgenen igen, eller når man har spist, eller hvad man nu laver, eller man har været på arbejde, eller i skole, eller hvad man nu laver, så kommer man tilbage til sin maskine, og man kan så se, den er så produceret 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, næsten 9 stacks af grøn farve. De grønne farver er det ikke sikkert, du skal bruge det noget som helst. Men det vil sige, at den har produceret dem her, det vil sige, at der ligger masser af experience sparet op inden i de her to furnaces. Det vil så sige, når du begynder at tage dem her ud, så løsriver den ligesom alt det her experience, man har opsparet. Og så får man det experience, men man skal lige gøre det nogle gange. En 10-15 gange kan man gøre det. Og så begynder de lige så stille at løbe tør for det her opsparet experience, man har her i. Så det er simpelthen bare det, man kan gøre. Så tager vi lige en enkelt mere. Vi kan lige tage en til herover også. Ej, vi kan lige tage en til. Sådan. Så vil vi låse op for dem hernede igen, så kører bare selv videre. Så nedes, og så putter vi den der deroppe i. Sådan. Så det er sådan, vores experience-maskine fungerer. Nu slukker jeg den altså lige, for den larmer helt vildt. Det, der kan ske, det er, hvis man har sådan en her kørende, og man går væk fra den. Altså, hvis nu vi går ind i et hus, eller jeg logger af, og den her chunk, den unloader. Hvis den kører imens, det var en forkert ende, jeg skal lige hen i den anden ende af den. Så kan det ske det, at det sand, som der står og pumper frem og tilbage. Hvis vi lige tænder igen hurtigt. Man kan se, at det stykke sand, det står og hopper frem og tilbage. Når den gør det, det får kaktusen til at vokse endnu hurtigere. Ja, det er lidt mærkeligt game mechanics, men sådan er det. Det virker altså. Hvis man slukker med det hele, man kan se, at det falder en lille smule ned hernede. Så hvis man bare slukker spillet, eller man går væk fra den her chunk, så den her chunk, den ikke er loaded mere, så falder det sand simpelthen ned. Og så er den i stykker. Så skal man til at tage sand ud hernede fra, og putte sand op i toppen igen, og plante sin kaktus igen. Og det er, som man kan se, så er det lidt bøvlet at komme til derop. Selvfølgelig, den her fungerer på fuldstændig samme måde. Altså indvendig, så det vil sige, at den skal også være slukket, når man logger af. Og så slipper man for, at der er noget bøv med den. Det samme gælder faktisk vores kyllingefarm herovre. Hvis vi lige kigger på den, så kan vi se, at det her lava, det sidder ude lige nu. Grunden til, at det her lava, det hænger ude lige nu, det er fordi, at
jeg har enten gået ud af den her junk, eller, altså den her junk, den er unload, undskyld, den her junk, den er unloadet lige i en omgang, hvor jeg har været væk fra den her, hvor det her redstone, det er skudt af. Man kan se, det tænder en gang imellem. Det tænder hver gang, det kommer et æg igennem systemet. Vi gør lige sådan her. Har vi en spand? Ja, det kan vi lige hurtigt få. Vi kan lige hurtigt fixe det. Det var ikke den der nede her, det var den der op. Der er en spand med ud. Og vi fjerner den der. Hvad er den, vi fjerner? Der fik jeg ikke stå, det var godt. Det var den der væk, og på den der i igen. Og så putter vi den der ind igen. Sådan. Jeg kan høre en zombie, der drukner. Åh ja. Åh, det er jo ikke mit problem. Så således fungerer det. Nu fungerer den sådan til, at hver gang der kommer et æg ud nu, så kommer der, så er der en lille chance for, at der bliver spawnet en kylling. Vi kan bare lige hente noget æg, så viser vi det lige hurtigt. Ved du hvad? Det skal vi altså ikke blive uvenner over. Æg, det var ikke den der. Vi har masser af æg herinde også. Vi tager bare lige så, vi tager to stacks æg med. Sådan. Vi skal lige have en eller anden måde at komme op derudover så. Hold op med det. Sådan der. Så, nu går solen også snart ned. Det var da træls. Jeg vil faktisk gerne have monteret en stige her om bagpå, men det har jeg ikke lige fået gjort endnu. Det var ikke det, jeg ville. Hop, sådan der. Så, Jesus. Her har vi simpelthen bare en låge nede i. Så her kan man, hvis man vil, så kan man stå her og spawne sine kyllinger. Sådan der. Og så vil man selvfølgelig... I princippet behøver vi ikke have flere kyllinger heroppe i det. Der kunne man se, at det lige blev skudt derned. Åh, se der får vi den. Sådan. Hvis vi lige smider de her to stacks ned i, så kan vi bedre se det. Se, nu bliver den ved med at skyde æg ud. Det vil sige, at der er en chance for, at der bliver spawnet en kylling hernede. Hver gang den skyder et æg ud, så er det jo en lille chance for, at vi spawner en kylling. Og hver gang den skyder et æg ud, så tænder den også for lavaen. Men den tænder kun lige for lavaen i et kort sekund, og så er det væk igen. Når kyllingerne er små, så kan det ikke gå ild i dem, men lige så snart de bliver store og står herinde, så kan der gå ild i dem. Og så går der ild i dem, og de dør og kommer herned i. Ja, altså, så simpelt, og den står bare fuldstændig og passer sig selv, den maskine. Man skal ikke gøre noget ved. Man skal fylde kyllinger i toppen, og så skal man ikke gøre mere, når man har den mængde kyllinger, man synes, man skal have. Og alle de æg, jeg har brugt til at fylde op i, dem har jeg bare fået fra den her maskine herhen, hvor der igen er fuldstændig proppet med æg. Så til dem har jeg bare taget herfra. Så var jeg så heldig, at jeg faldt over nogle køer, så jeg lige spadet to køer ind i et jordhul herhen. Jeg tror faktisk, der er tre derinde. Jeg prøvede i hvert fald på at breed dem, så jeg tror faktisk, der er tre. Så det er det, jeg har nået at lave imellem nogle afsnit her. Og som sagt, vil man gerne se, hvordan jeg har bygget de her maskiner, så sig til, for jeg laver hjertens gerne en video om det. Det er simpelthen en fejl, at jeg ikke har fået det vist her. Noget af det næste, vi skal have bygget, det er, at vi skal have bygget en kofarm. En fuldstændig automatisk kofarm, der kommer til at minde lidt om den her kyllingefarm, hvor vi har et område, hvor vi har voksne køer stående, og så breeder vi dem, og så falder de ned i en lille opbevaring, hvor kun ungerne kan stå nede. Og så en gang imellem skal vi bare lige gå hen og slå dem ihjel. Så det bliver sådan en semi-automatisk farm. Den bliver ikke fuldautomatisk. For det kan vi ikke, fordi vi bliver nødt til at breed dem. Får, dem skal vi have flyttet op i en... Jesus, de larmer. Altså, vi går lige herover. Vores får, dem skal vi have flyttet op i en uldfarm. Så vi kan producere uendelig uld i princippet bare. Så vi kommer ikke til at producere får... Kun så om natten, hold nu op. Så vi kommer ikke til at producere fårkød, men det synes jeg heller ikke, det er nødvendigt, når vi både får, kommer til at få oksekød, og vi kommer til at have kyllingekød. Vi kommer til at have uendelig kyllingekød, jo. Jeg tror faktisk, jeg har en masse liggende herinde også. Ja, ja. Og vi har også en masse jern liggende her. Og her har vi en masse mad liggende også. Så vi kommer ikke til at mangle mad. Forløbig. Hvis nogensinde. Vi kommer ikke til at mangle mad nogensinde igen. I hvert fald ikke så længe vi er i vores base. Smider vi lige noget af det her herind. Sådan der. Og den er sgu også lige derind. Sådan. Og vi kan lige smide vores jern herned. Og planen er faktisk, at jeg vil på et tidspunkt siger jeg. Nå, det kan være, vi kan sove nu. Så viser jeg lige, hvordan det er bagefter. Sådan. Så planen er på et tidspunkt, at jeg vil have lavet en masse spande. Og så skal vi... Enten popper vi lige ind i nether og samler det. Og ellers så... Og ellers... Hvad skulle jeg til at sige? Jeg mistede den nu. Hvad filen var jeg ved at sige? Sådan, hop med det. Hvad var jeg ved at sige? Jeg mistede tråden fuldstændig. Hvad var jeg ved at sige? Jesus. Jeg mistede tråden midt i sætningen. Det er fordi, jeg gik igennem en dør. Det er lidt galt.
så glemmer man ting. Seriøst, hvad ved jeg? Jo, nu kan jeg huske det. Det var fuldstændig væk. Jeg kunne virkelig ikke huske, hvad jeg ville sige. Det vil jeg sige, det er, at jeg skal hente en masse lava nede i vores mine. Jeg henter en masse lava, og så laver jeg en 10 spande eller sådan noget, og hælder i dem her. For lava, det brænder helt vildt længe ind i dem her. Det vil sige, at vi kan bare blive ved med at lave herinde i. Så det er min plan, at det er det, vi gør på et tidspunkt. Vi har vores villagerhus herovre, det har det fint, som er blevet invaderet af et får, åbenbart. To får. Sweet. Jeg gider ikke til slut. Vi har simpelthen så meget af det. Vi mangler nemlig ikke mad. Og udover vores uldfarm på det, så skal vi selvfølgelig videre her med vores iron farm. Jeg skal have bygget et... Au. Jeg skal have bygget en maskine, som producerer uendelig... hvad hedder det? Sugarcane? Det kunne faktisk godt være vores næste projekt. Det var lige en experience, tak. Det kunne godt være vores næste projekt. Så det kunne faktisk godt være det, vi skal gå i gang med som noget af det næste. For det er så simpelt at bygge, og så kan vi lave en masse bøger, som vi kan enchante, og vi kan... Og vi kan lave en masse sukker, som vi kan lave kage. Vi kan lave kager. Jeg elsker kage. Sweet! Så ved vi den her herovre i. Sådan. Så det kan være, at det er noget af det næste, vi skal have bygget. Jeg vil gerne vise herinde, jeg tror ikke, jeg har tømt den der i lang tid. Jo, vi tjekker lige. Der er heller ikke med i den. Finder lige noget kul. Nej, en enkelt stack må skulle være fin. Så laver vi lige en halv stack til den der, og en halv stack til den der. Og vi slukker den der, og vi slukker den der. Er de slukket eller tændt nu? Det er jeg sgu huske. Og her har jeg smeltet en masse sten. Og det her fungerer i princippet på fuldstændig samme måde som vores experience farm udenfor. Vores experience farm udenfor har bare den fordel, at den kan stå og gøre det fuldstændig automatisk. Så kan du logge af, fylde en masse kul i den, og så kan du logge af, og så kan du bare stille dig hen og kigge, altså gå AFK, gå i seng, et eller andet. Og så står den og samler experience. Den her bliver du selvfølgelig nødt til at fylde, hvad hedder det, cobblestone i en gang imellem. Jeg går da heller ikke meget tilbage. Og så kan du i princippet, hvad er vi midt i 37? Så er vi ud af den, så er vi 38. Så er vi ud af den. Så er vi et godt stykke op i 38. Vender lige på den her, bliver fyldt igen. Så er vi 39. Og vi er næsten i toppen af 39. Godt, så vi skal lige herind til her. Så vil vi blive level 40. Og dem her, de er heller ikke ret fyldt lige nu. Det er godt nok været et stykke tid, siden jeg har tømt dem. Men jeg så meget har jeg heller ikke smeltet, siden sidst jeg gjorde det. Så er vi level 40. Og tager vi ind ud den der. Og næsten level 41. Der er meget i den der år, tror jeg. I den højre hår, den kunne det godt være meget i. Den burde ikke have smeltet mere end den anden. Og så skal den have haft en lille smule mere kul tilbage, end den anden har haft. Så kan den selvfølgelig godt have smeltet mere. Og nu, lad os lige få en enkelt en mere ud af det her. Og der er en 41 stadigvæk. 42. Så der kan man simpelthen se, hvor effektivt det kan være, bare ved at de har stået og passet sig selv. Nu laver vi bare lige de sidste bånd igennem. Så effektivt kan det være, bare ved at lade det stå og passe sig selv fuldstændig alene. Fyld masse af cobblestone i, og så lader vi bare det stå smeltet. Og så har vi nemlig også masser af sten til at bygge alle de her smukke ting. Min plan er, at de fleste af vores ting skal bygges med de her mursten bare. Og så skal vi have dem her pyntet på et eller andet tidspunkt. Lige nu er de altså bare blevet bygget uden at gemme redstone. Normalt vil jeg sige, så vil jeg gemme mit redstone. Det ser op. For det ser trods alt lidt pænere ud. Men det har jeg altså ikke fået gjort endnu. Jeg skal nok få mig taget sammen til at gøre det på et eller andet tidspunkt. En eller anden tidspunkt. Nu laver jeg ingen løfter. Nå, hvis vi gerne vil bygge et automatisk sugarcane farm. Jeg kunne ikke huske navnet på. Det er derfor, jeg bare stod og kiggede på dem. Hallo! Hvis vi skal bygge automatisk af dem, hvad skal vi så bruge? Vi bygger ikke en stor en, vi bygger en lille en. Så vi skal bruge pistons. Hvis vi siger 5, så skal vi bruge 5 pistons. Det er passende. Vi skal køre et ulige tal, så vi skal tage 5 eller 7, så... Vi tager 5. Altså, i princippet er det bare, jo flere vi har, jo hurtigere kan vi producere det. Så det er ikke... Og jeg tænker, vi bygger den her hen ved siden af de andre maskiner, så vi har... Så den kan stå med i vores AFK-område. Godt. Så hvad skal vi bruge? Vi skal bruge en masse sten. Og hvor fine... Jeg har en helt stack der. Det tror jeg, det bliver med dem. Vi skal bruge noget vand. Det har vi der, så vi kommer til at skulle lave en span mere. Vi tager den der med. Så begynder vi at gøre klar til det, vi skal have herude. Vi skal bruge noget jord selvfølgelig også. Ja, vi kommer nok til at skulle grave et eller andet ud herhen.
Boing, boing, boing. Jeg tænker, vi bare bygger den lige her. I op og ned af den her. Hvor meget plads har vi mellem de to? Fyrefondskefuld, jeg har lavet meget plads imellem. Der er meget plads imellem. Tre imellem. Super. Det gør vi også herovre så. 1, 2, 3. Så skal den være her. Så starter vi bare lige til at sætte en blok. Sådan. Og jeg vil gerne fjerne noget det her, så vi kan komme til. Vi skal også have gjort hele vores base skal generelt bare gøres pænere på et tidspunkt. Det bliver ikke lige nu. Det bliver senere, når jeg har lyst. Skråstrejt tid. Sådan. Jeg kunne faktisk måske godt tænke os, at vi skulle bruge noget græs. Med græs på. Noget græs med græs på. Det giver mening. Det kan man godt sige. Ellers så skal vi bygge det på sand. Er det noget med... Det er nogle kloge hoveder, der siger, at sugarcane gror hurtigere, når det gror på sand. Er det ikke det? Det synes jeg engang har hørt. Det kan være, at det bare er sådan en Minecraft-skrøne. Så. Dammit. Nå, vi skal heller ikke bruge så meget. Vi skulle sådan set bare bruge 5 af dem. Fik vi den der med? Nej. Haps. Herovre var det også. Solids. Og nu vil vi lige se, vi har en spand der. Vi skal lige have en spand. Hold op. Spand mere med. Sådan. Og så siger vi, hvor blev vores byggeområde af? Det var her. Så hvis vi siger, at vi skal have... Sådan her. To til side. Nu skal vi have klokken op. Vi lægger op. Helt der. Helt der. Ned op. Sådan her. Helt der. Sådan. Sådan. Og vi skal lige sætte sand. Fordi jeg kan ikke have sugar i en skole. Det bliver her. Har vi sugar sådan lidt rejst. Har vi? Vi skal bruge et indre hoppe, vi har til sidst. Klokken sådan her. En tilsætning her. Sådan. Og så kan vi lige dobbelt sidste tid. Vi skal bygge en hoppe, så kan vi bygge en tilsætning. Jeg skal ikke lige huske præcis, hvor meget vi skal bruge. Løber lige ind og hænder. Jeg er ret sikker på, at vi skal bruge Redstone Repeater til. Ej, men vupti! Der var lige et klip der, for jeg blev lige forstyrret et øjeblik. Og nu skal jeg se, om jeg kan huske... Det er lang tid siden, jeg byggede sådan en her. Nu skal jeg se, om jeg kan huske, hvordan det er, at det virker. Se. Hvad er der der? Må jeg have noget stående bag den? Må jeg gøre sådan der? Nej, det må jeg ikke. Hvordan? Fingerne til også en lille. Sådan her. Sådan her. Nu skal jeg fjerne sten. Det var typisk. Ja, det er en fjerne sten. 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 Så skal vi tage den. Så skal vi tage den. Sådan her. Sådan her. Og nu laver vi testen til det her. Så skal vi tage den. Jeg kan ikke se, hvordan den er. Vi bliver rolig. Au, min kæm. Okay. Fra dig af. Jeg kan ikke se. Det kan være, det sådan der. Godt. Og hvis det kommer noget fra den der, så registrerer den og slår den i stykker. Og så kører den ikke ind igen. Hallo? Hvorfor gør den ikke det? Hallo? Hvorfor gør den ikke, som jeg gerne vil have den til? Vi prøver lige noget her. Sådan. Så prøver vi at stemme med. Og vi tager lige en gang benmel med. For hvis vi så forestiller os, at det står hele vejen hen her. Den er groet, den er groet, den er groet, den er groet.
Når den der går op, så skulle den gerne aktivere. Men hvorfor kører den ikke tilbage igen? Power den sig selv et eller andet sted herom? Hvis jeg bare putter redstone der i stedet for, virker det så? Så skal jeg bare have den der væk. Og den der væk. Det kan godt være, det er sådan her. Ja, men altså, når man ikke har skuekommelse, så... Og vi smider lige ind. Kør væk igen! Hvorfor virker det ikke? Er det en comparator, vi skal have her? 20 minutes later. Så er jeg tilbage igen. Og jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad jeg har lavet forkert. Så vi prøver lige hurtigt at løbe her. Og vi skal have fjernet den der, og den der. Den der. Og den der, den der. Den der tror jeg faktisk fjernes også. Og nu sidder jeg allerede og bliver i tvivl. Det tager mig simpelthen så kort tid at glemme sådan noget. Det er fordi, det der skal væk også. Og det der. Og det der. Og så gør vi sådan her i stedet for. Sådan. Og vi fjerner lige denne der. Og så finder vi lige vores ting frem igen. Nu skal vi have den der der. Så vi skal gå ned til den der. Og sådan her. Damn it! Det var utroligt. Og herop igen. En derop, en derop, en der og en der, og en der og en der. Det er sådan der, det er bygget i Java Edition i hvert fald. Virker det så? Nej. Det er måske fordi, den her vender forkert. Sådan! Så ser det ud til, at det virker. Så, lad os lige prøve. Vi har noget. Bogmil på den, den og den, og så vokser den her op. Så vokser den her op. Sådan. Noget af det vil gå til spil, men noget af det skulle med gerne komme her i os. Vi prøver lige hurtigt at lukke den lidt til, så vi ikke har, så det hele ikke bare flyver ud over det hele. Hold op med at falde derned hele tiden. Sådan. Så er vores maskine vist ved at være færdig. Så er det, altså nu er det ikke andet at gøre end at vente på, at det gror. Og der kan vi også ikke gøre ret meget, udover bare at vente. Men vi kan jo lige lave en tester. Vi har jo masser af benmel her, så vi kan jo lige lave en tester om, hvordan, om det virker. Bum, bum. Vi sidder lige i dem der. Sådan der. Og den der. Nu vil jeg gerne sms mere. Det er også dumt, jeg ikke satte den på lydløs siden sidste gang. Og vi, der kom lige glas i toppen. Men jeg havde ikke mere glas. Så det kommer der om lidt en gang. Og så gror den der. Så gror den der. Så hugger den det i stykker. Og så er der en lille smule, som ikke kommer med ud, kan jeg godt se. Men ellers så skulle 5 stykker komme det her i. Så og det er ud af det er halvdelen, der ikke kommer med i. Det er fandme også ringen, altså. Nå, men i hvert fald med tiden, så så skal det nok få samlet sådan noget der i. Så vi mangler lige at få lukket her. Jeg overvagtigt fejrer om at sige, at der skal en dør i lige her. Så kan vi jo. Så kan man jo i hvert fald gå derind og samle nogle af de ting, som ikke bliver samlet med at hoppe os. Og nu regner det. Og det her afsnit er faktisk ved at være meget langt. Vi fik da selvfølgelig snakket om Jesus Christ. Så jeg tænker, at vi skal afslutte det her afsnit lige her. Det er jo også nat, så vi kan også lige sove. Så er det delt med et godt tidspunkt at stoppe på. Så tak fordi I har set med i dag. I må meget gerne subscribe, og I må meget gerne like og kommentere videoen. For det hjælper os sindssygt meget. Det hjælper virkelig min video med at komme ud. Og ellers hvis I har nogle venner, I synes, I skal se det her, og nogen, der I måske tænker, der var 2 oven på hinanden. Hvis I har nogle venner, I tænker, at de kunne godt bruge at se, hvordan man bygger nogle af de her ting, så vis det endelig til dem, og så kan de måske lære at bygge nogle af de her farms også. Og som sagt, vil de andre, hvad vi ikke lige har fået vist, hvis I gerne vil se dem, så læg en kommentar om, at I gerne vil se, hvordan de bliver bygget. For så laver jeg en separat video til det. Det var alt for i dag. Mange tak, fordi I så med. Hej.